Hej, jeg hedder Bodil, og jeg er fra biblioteket. Jeg skal undervise jer i at finde litteratur i internationale databaser. Og derfor skal du se den her video som forberedelse til dit arbejde med at lave søgninger i selve undervisningen. Det her citat fra bogen At studere sygepleje forklarer, hvorfor det er en god kompetence at få med sig. Jeg starter med at forklare dig om det, vi kalder Boolske operatorer. Du kan måske huske det som det, der hed mængdelære tilbage i matematikundervisningen i grundskolen. Den første operator hedder og. På engelsk hedder den and. Når man kombinerer to søgeord, finder man fællesmængden. Det kan være, at du vil finde noget om en patientgruppe, der både lider af diabetes og svær overvægt. Så kan du kombinere de to søgeord med et og. Den næste operator hedder eller. Der finder du foreningsmængden. Det kan være, at du vil finde noget litteratur om en patientgruppe, der lider af enten astma eller bronkitis. Du kan nu kombinere de to søgeord med et eller. Den sidste operator hedder ikke. På engelsk hedder den not. Der finder du det, man kalder differensmængden. Det vil sige, at du har mulighed for at sortere noget fra på et søgeord, du ikke vil have repræsenteret i dit søgeresultat. Det kan være, at du vil finde noget om rehabilitering, men det skal ikke handle om hjerneskadede patienter. Du kan derfor søge på rehabilitering og kombinere med et ikke hjerneskade for at udelukke dokumenter, der handler om rehabilitering af hjerneskadede patienter i dit søgeresultat. Så har vi et begreb, der hedder trunkering. Det vil sige, at man søger på stammen af et ord. Hvis du for eksempel vil finde noget om sygepleje, sygeplejersker, sygeplejens osv., så kan du nøjes med at søge på stammen af ordet, som hedder sygepleje. Efter stammen af ordet sætter du i en dansksproget database et spørgsmålstegn, og så finder du alle de ord, der begynder med ordstammen. Den samme funktion finder du i en engelsksproget database. Der er trunkeringstegnet en stjerne, en asterisk. Du kan for eksempel tilsvarende søge på NURS, som er stammen af ordet, og finde alle de dokumenter, der hedder noget med nurse, nurses, nursing osv. Frasesøgning er en mulighed for at holde enkelt ord samlet som en fast frase. Hvis du for eksempel vil finde noget af forfatteren Kari Martinsen, så kan du sætte anførselstegn omkring hendes fornavn og efternavn, så det bliver holdt som en enhed. Så finder du ikke dokumenter af en Kari Hansen for eksempel, eller af en Ole Martinsen, men kun af en forfatter, der hedder Kari Martinsen. Det er også meget brugbart, når vi søger i de engelsksprogede databaser, hvor sammensatte ord jo tit består af enkeltord. Hvis du for eksempel vil søge på begrebet livskvalitet, så hedder det på engelsk quality of life. Og ved at sætte anførselstegn rundt om udtrykket, så holder du det, så du søger på livskvalitet. I en database kan man både søge på kontrolleret emneord, eller man kan bruge søgeord, man selv skriver ind. Det kalder vi fritekst søgeord. Tjek allerførst, om den database, du vil lave søgninger i, har et emneordsregister. For så har du mulighed ved at søge på disse emneord at lave en mere præcis søgning, og dermed forhåbentlig få færre hits, som du skal sortere i bagefter. Når vi søger fritekst, så skriver du selv dine egne søgeord, som du nu lige kan komme på dem. Det er klart, det giver en mere bred søgning, den bliver lidt mere upræcis, der kommer oftest færre hits, det vil sige, at du får flere dokumenter i det resultat, du får. Men fritekstsøgning er også en god mulighed for at fange nye begreber
og også for at fange de nyeste artikler, som endnu ikke er blevet forsynet med et kontrolleret emneord. Ved en udtømmende systematisk søgning vil du både gøre brug af søgning på emneord, som du finder i databasens emneordsregister, og du vil også kunne søge på dine egne fritekstsøgeord. Den base, jeg vil præsentere for jer i undervisningen, og som I skal lave nogle øvelser i, er den base, der hedder CINAHL. Her kan du se, hvorfor den har sådan et mærkeligt navn, hvad det egentlig står for. Den indekserer primært sygeplejefaglig litteratur, og det er den mest omfattende database på dette område. Den indeholder rigtig mange referencer. Da den indeholder så mange referencer, er det selvfølgelig også nødvendigt at kende til noget søgeteknik for at kunne lave brugbare søgninger i den. Den indekserer tidsskrifter fra hele verden, det vil sige, at det er en international database. Den indekserer også primært forskningsartikler. Der er enkelte tidsskrifter med fra vores del af verden. Du kender måske tidsskriftet Sygeplejersken eller tidsskriftet Klinisk Sygepleje. Det er vigtigt at vide, at indekseringssproget altid er engelsk, også når det gælder de danske eller de nordiske, eller for eksempel de tyske og de hollandske tidsskriftartikler. Du skal derfor altid søge med engelske søgeord. Jeg er nu inde på bibliotekets hjemmeside. Det er her, du finder adgangen til de databaser, vi stiller til rådighed. Du klikker heroppe i menulinjen på databaser. Hernede finder du en opdeling af databaserne efter emneområde, og du vælger sundhed. Jeg scroller ned og finder databasen CINAHL. Den ligger klar her. Jeg klikker på navnet CINAHL og kommer nu ind til den side, hvor jeg kan åbne CINAHL. Når du sidder hjemme og skal adgang hjemmefra, så kommer du ikke direkte ind i CINAHL. Så skal du ind via fjernadgangen. For at vise det, går jeg lige tilbage til fanebladet Databaser. Her ligger en vejledning, sådan får du adgang til bibliotekets elektroniske ressourcer hjemmefra. Jeg klikker den åben her. For at komme ind og søge i databasen hjemmefra, skal du ind via den tjeneste, der hedder Wave. Der ligger en lille film, hvor du kan se, hvordan du gør, og der ligger også en forklaring her i tekst. Tilbage under fanebladet Databaser vil jeg lige vise dig, at hernede under ordbøger ligger der en adgang til Gyldendals ordbøger, hvor du blandt andet finder en dansk-engelsk ordbog, som du kan bruge, når du skal prøve at oversætte dine danske søgeord til de engelske søgeord, som du skal bruge til at søge i f.eks. databasen CINAHL. Vi ses til undervisningen, hvor vi vil lave nogle øvelser i at finde litteratur i databasen CINAHL.